til at sidde stille og har aldrig sagt mig særlig meget. Jeg har mange rekorder, så mange jeg ikke lige kan huske det. Min største oplevelse det var at vinde en 12-tommer stående i en arena den med 8.000 tilskuere blandt de bedste øksefolk i verden. Og lige pt. Arbejder jeg kun deltid. Et valg, jeg har gjort for at kunne opnå det, jeg gerne vil i sport. Der er ingen, der har lyst til at tabe, og derfor putter jeg så meget tid i det, som jeg nu gør. Altså, jeg kan lide at vinde. Pengepræmien er en sjældenhed, og så er jeg ikke alligevel. De er der, når du er gode, men hvis jeg var lige så god til at spille fodbold, som jeg var trukket med øks, så havde jeg mange biler ude i indkørslen. Hvis man er helt ny, kræver det motorik og timing og en lille smule mod, for ikke at hugge din egen fod af. Jeg har aldrig hugget mig i foden, men jeg har set folk hugge sig i foden utallige gange, og som regel skal de lede efter en 2 eller 2.